Det er tirsdag morgen. Og hvad er det så? Og mod Spillegård, som jeg ser på siden. Jeg spillede bare et enkelt nummer. Det var sådan noget open stage, hvor man skal jo så op, så trak man et nummer, og så fik man lov til at spille. Jeg var nummer 23, så man skulle høre 22 andre, og det var der var 4 af dem, som rent faktisk var gode, efter min mening. Så det var en lang aften, men jeg mødte en svensk pige, der hedder Josefine Fundin, og hendes veninde, så det var skide hyggeligt, og ja, vi sad og snakkede lidt med. Og Josefine spiller også, og var også oppe at spille i går. Og vi snakkede om at gå ud og finde en open stage igen i aften, og måske en i morgen, for at få gang i spilleriet. Det var også hendes første gang, hun spillede i New York i går. Og folk er vildt søde og meget sådan, åbne og meget positive. Så det er meget bekræftende at spille. Og når man sig selv synes, man er den bedste, så er det jo fantastisk. Nu sidder jeg på hostel og spiser morgenmad. Det er en dejlig morgenmad, som jeg også har taget billeder af her. De kalder det juice. Ja, det er jo ikke. Det er ikke juice. Det er sådan noget. Det er gang, jeg sidder og koger Coca-Cola Company, der er. Og folk sidder omkring og spiser morgenmad. Jeg har tænkt mig at gå på café i dag, tror jeg, til at skrive lidt tekst og noget. Og så vil jeg lige tjekke et af de steder ud, som har en open stage. Lige se, hvordan det ser ud. Det er meget rart, ligesom at scope det, inden man går i gang. Så skal jeg flytte sengen af, fordi der er booket en masse værelser på her på hostelet, så jeg skal flytte ind til et lidt mixed dorm, så jeg skal sove sammen med piger også. Ja, yeah, det er det. Jeg har fundet en taske, en lædertaske, som vil klæde Bobby rigtig godt. Men den koster $450, så det tror jeg nok ikke, jeg gør. Damn. Det var bare det, jeg ville sige. Vi ses endnu.